Mit første mesterskab med Brøndby i 1996. Fordi det var en kæmpe forløsning, og på et tidspunkt, da jeg kom til klubben, der var klubben absolut eneherskende på den danske fodboldtrone, og så kom vi igennem nogle svære år med Interbank-skandalen, og skulle ligesom bygge et nyt hold op og forløsningen, og hvad skal man sige, bonusen af alt det arbejde, vi lagde de år, de kom i 95-96 sæson, hvor vi blev danmarksmester igen. Ja, det må vel være i det efterfølgende efterår, hvor vi ikke kvalificerede os til Champions League, men røg ud til Vitesse Łódź på et mål i aller sidste minut. Ja, men dem kan man jo bruge på mange forskellige ting, men hvis jeg skulle vælge en enkelt ting ud, så måtte det blive en storbyferie sammen med min hustru og mine to børn. Jeg var så sent som i søndags inde at se Hobbiten med min 13-årige søn. Og nu er jeg ikke typen, som veder på den måde, men jeg kan huske en gang tilbage fra, ja, så er vi helt tilbage i midten af 90'erne, dengang, hvor alting stadig var meget uskyldigt, der spillede jeg 100 kroner på mig selv som første målscorer, og formåede faktisk at være den, der scorede det første mål. Så det må vel være set, det er sådan retrospektivt noget af det vildeste, jeg har lavet på den front. Fiasko. Men der er mange personer, som man kan lære noget af, og som man kan lade sig inspirere af. Men hvis jeg skulle nævne en enkelt, så måtte det blive Barack Obama, som jeg synes har gjort en positiv forskel for verden gennem de seneste 6 år som præsident. Jeg tror, jeg kan fortælle mange, men jeg kan fortælle, at jeg ikke drikker kaffe. Og det tror jeg, det i hvert fald oplever jeg som værende meget usædvanligt, når det er, jeg kommer til diverse møder. Og den slags, det kommer altid bag på folk, at jeg ikke drikker kaffe, men det gør jeg faktisk ikke. Ja, det må være Roskilde, de sælger Emil Nielsen i det her transfervindue.